Jagten på Guds partikel går i gang igen her til aften eller senest i morgen tidlig. Det foregår i Schweiz, hvor den store partikelaccelerator for alvor er ved at komme op i omdrejninger. Og den har ellers været ramt af et ganske usædvanligt uheld. Det er de helt store spørgsmål, forskerne i Schweiz leder efter svar på. De leder nemlig efter en elementar partikel, der hedder Higgs-boson. Den er også blevet kaldt Guds partikel, fordi den forklarer, hvor al masse i universet kommer fra. I forskningscenteret CERN har de en gigantisk partikelaccelerator, der ved at smadre partikler sammen, skal efterligne universets fødsel og dermed frembringe Higgs-partikel. Men acceleratoren har haft ualmindelig mange problemer. For et år siden, lige inden forsøget for alvor kunne gå i gang, så skete der en eksplosion, og kølesystemet brød sammen. Og ligesom alle troede, at acceleratoren igen var klar, så skete der noget mærkeligt for en måned siden. Denne gang viste det sig, at en fugl tilsyneladende havde tabt et stykke baguette ned i strømforsyningen. De mange problemer, der har været med at få forsøget på skinner, underbygger en række teorier, som den danske professor Holger Bech Nielsen har fremsat sammen med en japansk kollega. Deres teorier går ud på, at acceleratoren bliver saboteret fra fremtiden. Med udgangspunkt i avancerede fysiske teorier mener de, at en slags gud har så meget imod Higgs-partiklen, at forsøget i Schweiz bare må slå fejl. Skabelsen af den ultimative elementarpartikel sender simpelthen uheld baglæns gennem tiden for at forhindre partikelacceleratoren i at virke. Velkommen, Holger Bech Nielsen. Du er professor i højenergifysik på Niels Bohr Instituttet. I Genève, der siger de, at det må være en tilfældig fugl, der er fløjet hen over den her accelerator og har tabt et stykke baguette ned i den. De siger altså, at når sådan noget her sker, så er det sort uheld. Hvad siger du til det her med, at det er sorte uheld, der stopper sådan et forsøg? Ja, nu har vi jo sådan en model, efter hvilken acceleratorerne, når de laver mange Higgs-partikler, skulle få uheld. Men lige sådan denne her fugl, det er måske for lille uheld til, at vores model burde tage sig af det. Men I taler mere om de uheld, hvor de bliver stoppet på grund af bevillinger, som det er sket i USA. Ja, hvor det er mere eller... alvorligt. Ja. For eksempel så blev jo LHC stoppet på grund af en heliumudslip, det vil sige, det var en eksplosion for cirka et år siden. Og der var en stor accelerator, superconducting, supercollider i Texas, som blev helt stoppet i 1993 af kongressen. Mm. Man ville simpelthen ikke betale mere til den. Og jeg skal forstå det rigtigt. Jeres teori er simpelthen, at der er en form for, jeg har sagt, Gud i anførselstegn, der ligesom sørger for, at mennesket ikke laver for mange Higgs-partikler. Er det rigtigt? Ja, det er faktisk det, der er pointen i den model, der, som vi har, ikke sandt? Og derfor vil den selvfølgelig også give uheld til de acceleratorer, der kan producere en masse Higgs-partikler. Fordi så kan et lille uheld forhindre en masse Higgs-partikler i at blive produceret. Og det vil den her Gud i anførselstegn er ikke interesseret i, at mennesket laver for mange Higgs-partikler? Nej, den prøver at undgå Higgs-partikler i det hele taget, uanset om det er mennesket, der laver dem eller andre. Det er jo en meget, meget kontroversiel teori, at der skulle være sådan en slags forudbestemthed. Er det det, I mener? At det er forudbestemt, om vi kan lave det? Ja, det er det faktisk. Altså, det er faktisk en teori med forudbestemmelse, kan man sige, eller en model med forudbestemmelse. På den måde afviger den fra et princip, vi plejer at holde, at der skulle ikke være sådan noget. Fordi det andet kan jo give anledning til sådan nogle mirakler, ja. og dem plejer man jo at sige, dem har vi en fysisk lov imod. Men det er jo dig og din japanske kollega, som også er teoretisk fysiker, ligesom dig, der har udviklet den her teori. Der er masser af de eksperimenterende fysikere, der jo er meget skeptiske. Kan du godt forstå den skepsis? Ja, men det er der jo også mange teoretikere, inklusive os selv, der er. Det er jo noget, vi nu skal se, om der skulle være noget om det overhovedet. Ja. Det er der jo nok ikke, men det er jo godt, vi får dejlighed til at tale om det her meget hurtigt, inden det sker. For eksempel, som du sagde, i aften, så begynder de at starte, men det er nu kun med 450 GeV mod hinanden, så det vil jeg ikke virkelig gøre det, fordi tevatronen i Chicago har allerede lavet mere. Men lad os nu sige, at den her accelerator kommer i gang i dag eller i morgen, eller hvornår det nu er, og de faktisk får fremstillet en hel masse Higgs-partikler. Har I så taget fejl?
Ja, det må vi jo stort set have, ikke, fordi så vil i hvert fald vores model tabe meget stort i troværdighed. Det ville være anderledes, hvis der kom et uheld, så ville den vinde. Det lyder næsten som om, du sidder og håber på et uheld, Holger. Jo, men jeg kan jo trøste mig, hvis jeg ikke får det, at det er meget mere interessant, eller det er i hvert fald meget interessant at få maskinen i gang. Ja. Så der er i hvert fald en trøst for mig lige med, hvad der sker. Men det lyder jo også lidt på mig, som om du ikke selv helt alligevel tror på din teori om, at det skulle være forudbestemt. Nej, det gør jeg jo nok ikke, nej. Det gør du ikke med din spændende teori. Evidensen er ikke så stærk. Altså, det uheld, der er bedst evidens for, hvor vigtigt, ikke sandt? Det var denne SSC, Superconducting Super Collider. Men selv det kunne jo let være et tilfælde, hvor mange acceleratorer bliver lukket på et sent stadium. Det er lidt dårlig statistik. Men hvis der nu var en forudbestemthed, så ville vi vel heller aldrig kunne bevise den? Jo, hvorfor ikke? Altså, det ville vi vel kunne, fordi hvis der var en, så ville vi jo bevise det ved at sige, se nu, hvad der skete med SSC, se nu, hvad der skete med LHC, men det ville vi selvfølgelig først kunne sige om nogle måneder, når det virkelig er sket, og se nu, hvad der sker, hvis man forsøger at lave en ny en og så videre, ikke? Men et bevis for Gud er det vel ikke? Nej, det ved jeg ikke. Det er jo en anden Gud, fordi det er ikke den rigtige Gud. Det er sådan en slags Gud i gåseøjne. Og han har mange karakteristika, der minder om en rigtig Gud. Blandt andet jo altså, at han laver sådan en slags mirakler eller antimirakler ved at stoppe disse maskiner. Og han har en slags mål efter vores model. Der er en størrelse i imaginærdelen af virkningen, som han forsøger at få minimeret. Så det er ligesom hans mål på samme måde, som en direktørs mål er at minimere underskuddet. Så han prøver at få den lavet, lavet dette mål, denne størrelse, så negativ som muligt. Og det er jo en lighed med en Gud. Og han har overblik over fremtiden. Det er også en lighed med en Gud. Men han har ikke helt den samme moral, så han er lidt mere en noget mindre etisk Gud. Men måske andre. Ja, det kan jo være. Nu skal vi jo se. Det kommer jo delvis afsløret i løbet af ganske kort tid. Vi får se. Få måneder. Tak fordi du kom og fortalte os om det. Og det sagde Holger Bech Nielsen altså, da jeg talte med ham tidligere i dag.